Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Det er så Nikolaj Stokholm, der bryder igennem. Han brændte i en tilsvarende situation i den ordinære spilletid, men her løfter han bolden. Det nærmest et løbeskud, og kaptajnen går forrest. Han ramte stolpen i ordinær spilletid. Her i den forlængede, efter godt og vel 6 minutter, der gør han det til 1-0. Nogen tvivl om Stokholm, som vi ser her, krone en flot indsats med 1-0-scoringen. Nikolaj Stokholms fjerde pokalscoring i den her turnering. Andreas Laudrup alene igennem, Andreas Laudrup! Og i anden omgang! Vejram Fetaj! Og så er det altså 2-0. Martin Albrechtsen får kastet sig ned i Laudrup. Og så Vejram Fetaj, der glæder sig. Og hvis der er nogen, der kan glæde sig, så er det Vejram Fetaj. Det er meget Nicky Bille, ikke at løbe tværs over banen, men han står altså helt inde på banen i modsatte side. 2-0 til Nordsjælland. Og spørgsmålet om det ikke var afgørelsen. Og det her er det slut. Publikum tæller ned, og der er ikke lagt noget til. Nordsjælland er pokalvinder. Her har vi en af hovedpersonerne. Målscoren til 1-0 anfører Nikolaj Stokholm. Nikolaj Stokholm, målscorer og anfører. Pokalmestre 2010, FC Nordsjælland. 2-0 sejr efter forlænget spilletid. Målscorer Nikolaj Stokholm og Bayram Fetaj. Første og anden halvleg af den forlænget spilletid. Og stor, stor glæde for det her hold her. Godt FC Nordsjælland spil. Og det er en kæmpe mulighed. 1-0! Lavand kommer fri i feltet. Ravs Lavand, der sikrede finaledeltagelsen med sin scoring mod Randers i den første kamp. Anden kamp endte 0-0. Og her er han altså finalemålscorer, og dermed også topscorer i pokalturneringen for FC Nordsjælland med 4 mål. Ja, ja. Der er lidt svensk og jazz. Det er en god aflevering. Ud til Oviedo. Og det er Lavand. Og så er han dobbelt målscorer. Glimrende angreb, og der så vi altså netop Mathi Lund komme ind i mellemrummet, spille ud på kanten, og derinde foran er det Lavand, som gør det til 2-1. Glimrende startede af Mathi Lund Nielsen, men jeg må nok sige, det så meget nemt ud. Midtjylland er langt, langt flere af Glenn Ridersholms folk tilbage. Nordstrand, der. Kæmpe mulighed, er det her, Søren Christensen! Indskiftet Søren Christensen. Ingen ser ham, hvor han kom fra, og så gør han det til 3-2 her med 1 minut og 40 sekunder igen. Kæmpe jubel over på den ene lange side blandt Nordsjælland-fansene, og er det sejrsmålet det her? Der er jo altså meget, rigtig, rigtig meget, der tyder på det. Det her, det er et godt tidspunkt at score på. Det må vi sige. På andet øjetræk, kæmpe jubel hos de rødklædte fra Nordsjælland, den fra Farum. Og altså Morten Wihorst, der kan slutte af med en sejr, pokalsejr, endnu en af slagsen her.